Så optager vi igen. Og action. Velkommen til Mongo TV. Jeg er John, gammel dansk YouTuber. Og gamer, god lørdag aften. Og god weekend. Klokken er ved at være 20:08. Det er ikke så lang tid siden, jeg lige har lavet sidste video. Også sidste video igen, og sidste. Yes, jeg har lavet mange videoer i dag. Jeg fik et spontant indfald, at jeg simpelthen købt det der underlag. Jeg vil så godt have det større telt, det der Outwell 4. Men jeg ved godt, at jeg har brugt mega mange penge. Men så købte jeg simpelthen det her fra England til Cloud 4, til det største. Og til det her nummer større, det er udsolgt i hele Danmark, det er jeg ret sikker på. Det var 250 kroner plus 120, så nu har jeg købt det på min PayPal, så kunne jeg, har jo mit Mastercard, så kunne jeg godt gå ind og købe. Det gjorde jeg så. Og jeg havde jo 18.000 kroner på den der kaskredit. Yes, der er også masser af penge tilbage nu, men det, jeg kan ikke bare købe løs, for det stiger mit afdrag hver eneste måned. Og nu er det lige endelig faldet, på grund af at jeg har fået de der to nye online-lån på 2x50.000 til 3.000 om måneden i 4 år. Så skal jeg ikke tage at voldbruge af min penge i kaskredit også. Jeg havde lige betalt min kaskredit ned på 0 kroner. Den er altså på 6.500 nu. Jeg kan godt redde den nu, men så skal jeg også stoppe nu. Så skal jeg have indbetalt de penge på min kaskredit. Inden jul, så er det faktisk så er ikke penge, jeg kommer til at spare op nu. Det er så penge, jeg skal sætte ind på min kaskredit. Jeg skal så betale min kaskredit ud nu. Det kunne være i mål, og jeg kan forsøge at betale min kaskredit ud inden til nytår. Yes, men jeg har godt tænkt på, at jeg også købt det der store Outwell campingbord. Det som jeg ønsker mig. Som jeg, også, jeg har jo tænkt på langt til siden at indrette mit hjem med campingmøbler. Også fordi det er meget nemmere for mig at flytte, hvis jeg kun har nogle lette campingmøbler. Jeg har en skade på min arm, der er gået led. Jeg kan ikke bare bære rundt de her, de vejer altså 50 kilo stykke, sådan nogle ting. Det var nogen, jeg klunsede, så jeg kan ikke have flere tons møbler, sådan nogle ting. Altså den her møbel har jo ikke anden funktion, jeg har nogle ting ovenpå. Plus der er nogle skuffer, og det er selvfølgelig meget solidt møbel, og man kan have tunge ting. Men man, det som jeg også viste, man kan få sådan nogle campingmøbler her med som kommodeagtigt, der kan også stå ting ovenpå. Selvfølgelig ikke det samme, der kan stå 20-30 kilo ovenpå. Det gør der jo heller ikke her. Men at dem lader jeg lige stå for nu, og det er sådan en stor skab. Jeg har faktisk ikke puttet noget ind, tror jeg. Og der ligger noget mini-tripod og noget ekstra klapbord. Og mit gamle Olympus-kamera og mit gamle til Mongo TV, mit første kamera, det der JVC, som også var et dårligt kamera. Ja, yes, det var faktisk et rigtig dårligt kamera også. Mit første videokamera til Mongo TV, det var et JVC. Efter mit Olympus. Yes, men jeg har, der var sådan lige et stykke her. Det her, det er 50 cm bredt. Der var sådan lige et stykke, det jeg har gjort nu. Jeg sådan har startet med, jeg lige rykket. Der må godt lige være en finger imellem her. Faktisk skulle jeg lige rykke lige en centimeter, så jeg ikke kan klemme fingeren her. Og det kan jeg heller ikke lige nu. Sådan rigtigt. Jeg burde faktisk lige rykke en halv centimeter tilbage, så når man ikke kan klemme fingeren. Lad os nu bare lade det være. Den her printer fra Netto. Den der fik jeg brugte printerpatronerne, og så købte jeg nogle nye printerpatroner, og de nye printerpatroner fik altså virket. Så den her havde jeg bare ved køle ud i skraldespanden. De højtaler har stået, jeg ved ikke hvor mange år, jeg tror ikke, at de er sat til. Det er jo helt hul i hovedet, de har stået sat til, jeg ved ikke hvor mange år. Jeg havde en rigtig mange år siden, havde jeg en stationær computer, jeg sidder her med, hvor min det er jo helt hul i hovedet. De har stået sat til. Ja, jeg har jo ikke haft nogen stationære computer de sidste 3-4 år. Det er jo helt hul i hovedet. Så ved du, det tror jeg lige, jeg vil pille af her. Den her røde skraldespand.
jeg har jo en ekstra printer. Det var det, jeg købte for 800 kroner printer. Jeg skulle præge den en lånekontrakt ud et år siden. Så jeg har sådan en Canon PixMark printer har jeg der, jeg ikke har fået sat til trådløs. Yes, jeg har faktisk en sovepose heroppe også. Men det der Outwell campingbord, jeg har købt nu, er 70 cm bredt. Og det er 5 cm kortet. Hvis det skulle stå her, så vil det være 5 cm kortere. Og 20 cm bredere. Og det kunne det godt. Og jeg kunne godt rykke det her telt 20 cm længere frem. Jeg har jo plads nok her. Selve teltet er jo langt. Jeg bruger jo ikke den her. Den her apsis skal også bare stå sådan lidt frem. Som gør nu, så den ikke er slasket sådan helt tilbage. Yes, men det er så også meningen, at det der afmeldte campingbord er jo meningen, at jeg skal have med mig på en cykeltrailer, når jeg skal ud og lege Mongo TV. Også er mulighed for nu, så jeg begynder at sætte det campingbord op her. Og stiller printer og mit bærbare, alle lamper og alle de der ting. Det er jo ikke noget, jeg får pakket ned, så kan jeg jo ikke bruge det bord. På den anden side vil jeg få et rigtig fint campingbord. Det er også, det er jo sådan en luksusmodel. Det er vejer 10,8 kg. Og det kan tåle belastning på 80 kg. Det er så man kan simpelthen stille en kasse øl på. Yes, jeg har så tænkt mig at købe nogle flere af de her metalskamler, så de kan i hvert fald holde til min vægt og helt over 150 kg, kan jeg jo sagtens. Så. Nej, jeg tænkte på, at jeg kunne godt have sådan 6 metalskamler på hovedet nede i en cykelvogn. Og så kunne jeg godt have sådan et campingbord klappet sammen oven imellem benene. Kunne man godt have sådan 6-8, sådan noget. Jeg tror det er IKEA, jeg har fået de her. Det er også nogle, jeg har klunset de her. Jeg har en mere, der står ude ved mine træ. Men jeg har jo ikke en rigtig god syg. Jeg har en mere her. Jeg tror, det er sådan en IKEA-metalskammel. Yes, jeg tror simpelthen, jeg skal købe 8 af dem. Og det der Outwell campingbord, jeg har købt nu, er 1,50 m bred. Så der kan i hvert fald sidde en for hver ende, og der kan sidde tre. Langt det her, det er 1,20 m, kan der jo sagtens sidde to her. Så der kan faktisk også sidde 8 mennesker. Omkring tre på hver side og en for enden. Og have sådan bord med på en cykelvogn til 8 personer. Så er der endda også plads til sådan et bord her, hvor hvis man skal købe mad til sådan en blus her. Det blus kan jo godt stå for enden på en måde der. Yes, men jeg tror simpelthen, at jeg lader det her stå, og så de her, jeg ved ikke hvad jeg får ud af det, og smide de her to bord ud, og så skal jeg til at bruge mit dyre nye campingbord, skal jeg til at bruge her. Så får jeg lidt klappet sammen og tage det med, og jeg har også tænkt på måske bare smide det ene bord ud her, men så kommer jeg til at sidde her og har næsten ikke noget plads, og så kunne rykke. Jeg kan også bare smide det ene bord ud, men så mangler jeg jo bord, og jeg skal sætte den anden printer op. Det her bord er ikke meningen af, at det skal stå her fast 1,20 m. Det må godt stå der nu. Det er meget fint, jeg har sådan en lille kamera- og haløjserbord. Jeg har faktisk en ledig stikkontakt, så jeg kan oplade kamera her. Det bruger også lige til det der JVC. Her er mit dronebord, jeg sidder og spiser. Så yes, jeg kan godt lide at den her dør her kan slås helt op. Ellers kunne man måske godt have et lille bord her bag døren, men så er det her dør står helt op, det har jeg ikke lyst til. Yes, men jeg tror jeg skal have smidt den her printer ud. Og jeg skal have pillet de her to, der hele hullet hovedet, de har stået her 3-4 år sat til.
Det skal jeg lige ordne. Og jeg kan ikke huske. Den her var vist defekt. Det håber jeg ikke. Det kan jeg ikke huske. Og det er måske muligvis den her defekt, så er det åndssvagt, jeg har gemt den. Nej, men så kan jeg sidde og indrette. Yes, jeg gør det samme med tæppe her. Og så får jeg så 60 cm bredde. Jeg behøver selvfølgelig ikke at have en madras ind i tæppet. Jeg synes, det er meget. Jeg synes, jeg skal blive ved med at have madrassen, men man kan også se, man kan sidde på, selvfølgelig. Yes, kære gode lødder, skal vi holde videoen under 11 minutter? Yes, kort.